Hey YouTube, så er det tid til en GTA 5 gameplay. Ja, jeg ved godt, at jeg ikke har lavet så mange igen efterhånden. Jeg har godt lige holdt en lille pause. Så. Og det kommer jeg også til her. Jeg kommer til at lave en pause af en hel uge. Fordi der tager jeg til Mallorca. Så der bliver ikke lavet nogen videoer. Så jeg tænkte jeg kunne lige så godt lave den i dag. Nå. Jeg overvejer faktisk at lave en lille video med at chille rundt og sådan noget, bare for mig selv. Men det kan også godt være, at der kommer nogle andre med her senere. Så laver jeg også en der. Lige nu vil jeg lige til rundt. Læse rundt, inden jeg begynder at lave en mission. Og jeg skal også lige tænke over, hvad for en mission jeg skal have lavet. Jeg tror, vi laver en Corvette mission. Jeg ved ikke, det er om det er en mission, men... Nå ja, forresten, hvis I vil være venner med mig, så hedder jeg Tier 13131. Og jeg skriver det også lige ned i feltet. Når man skal være 6, man skal være level 36 for at kunne tage den her mission. Så dø da.
Og først jeg får alt rundt til ham herovre. Hvis jeg ikke kan ramme ham herovre, så bare springe pilen i luften. Jeg tager ikke pilen med sådan her. Ja. Nå, der var lige 2 biler, der svarer. Landet. Men hvis I vil, så må I gerne like den og skrive en kommentar nede i kommentarfeltet. Og så like den, hvis I synes om den. Lad os lige se, om der er flere. Jetlag. Undskyld mig. Jeg håber i hvert fald, jeg sagde det rigtigt. Jetlag. Hvis ikke, så må jeg gerne lige kommentere det.
hvis I har lyst. Det med fly, trafik. Ja, gør ikke sgu ikke noget. Der er noget på. Det ser mere livagtigt ud. Ja, min mentale state. Stil, hvad fanden man kalder det. Det er på normal igen. Jeg skal ready to play. GTA Race Jetlag. GTA Jetlag. Jeg håber i hvert fald, at jeg siger det rigtigt. GTA Jetlag. Jeg håber i hvert fald, det er rigtigt. Jeg er ikke sikker. Så må I gerne lige kommentere det. Når jeg alle de andre gange har jeg taget et eller andet race eller løb eller mission, så er det jo, og så er jeg garanteret undrer jeg, når jeg går over for, at der står noget andet ved klanen. Det er fordi, jeg har skiftet klan. Det er noget, der hedder GTA Danmark. Det er en dansk GTA. Okay. Wait. Whoops. I må ønske, hvis jeg flyver lidt elendigt. Jeg har ikke fløjet i næsten en hel uge. Jeg flyver ikke lige mit jetfly. Det skal jeg lige vende mig til. Og I må altså virkelig undskylde, hvis I kan høre mit joystick. Det er bare fordi det er fucking slidt. Ja, 2940. Åh ja. Jeg er tæt på level 104. Jeg lige se, om der er noget mere. Noget med båd. Noget med ligning.
Torve eller sådan noget. Sunvi eller sådan noget. Laning Konvi eller sådan noget. Konvi eller Sunvi. Og det var. Men I må gerne lige skrive, om jeg siger det rigtigt. Mit engelsk, det er bare fucked up. Så. Men skal I være med det? Ja, jeg lever 104. Og nej, jeg bruger ikke DNS-koder eller noget som helst. Heller ikke MoneyGlitch. Jeg gør det helt på gammeldags manier. Det er det, der gør spillet mere spændende. Jeg overvejer faktisk at tage en talent. Yep. Så skal jeg helt ned til min garage. Vi tager bare den vej her. Og det er lidt spændende. Ja, så skal vi ind her. Hvad er forresten? Det skal ikke være så kedeligt. Så jeg tænkte på at gøre noget. Og hvad the fuck? Jeg synes, jeg havde sådan nogle videoer, der bare er så kedeligt. Hvor folk bare tager det helt seriøst. Hvor fuck er min bil? Ja, der er en Moise XL, eller hvad fanden den hedder. Nå ja, den er også destrueret. Den er destrueret. Jeg kunne snakke i dag. Force Mutual Insurance, how can we help you? I think we can do that. Og så skal jeg helt ud til en stor. Medmindre min bil kan komme ind her. Mekaniker. You need, boss? Some wheels? I can bring them around. Var det en Windscar eller sådan noget? I'll bring it by. Lancia?
An ammo truck. Mekaniker. Yay! Nej. Jeg holder den om på den anden side. Folk den mekaniker. Han er og banan. Det er noget der nu. Ammodrukken er væk, helt ærligt. Men hvor det var. Kommer altid igen. Jeg har aldrig fundet ud af, hvor lang tid jeg lige går mellem ammodrukken de kommer. Hvis nogen kan forklare mig det, må I gerne skrive det. Turbo. Sådan der. Og transmission helt til bunden. Så på den der mangler suspension. Energi mangler. Okay. 17. 30. For fuld ammo. Jeg skal se. Jeg kan ikke tage den nu. Jeg er ikke garanti i min process. Eller min crew. Jeg kan ikke rigtig udtale den. Crew, tror jeg den hedder. Altså min klan. Klanrank. Jeg er ikke på level 10. Au. Og jeg lige fået min bil restaureret. Og så bliver folk med allerede smadret lygt. Then completed. Hvad er det mere, jeg vil vise jer? Jo. Og det var der. Sådan her. Motorsport. En dansk motorsport. I kan se, at vi har fået... Der kommer en ny motorcykel. Efter part of the High Life update. Og så er der kommet en ny bil, der hedder Masako Centorno. Den motorcykel, den hedder Trust. Og så har jeg fået en ny Huntley S. Det er en næsten 80-trækker, så vidt jeg ved. Jeg har aldrig prøvet den, så... Og så er der kommet en ny stinker. Tablets. Også fra part of the High Life update. Og ja. Der kom en ny, der hedder Kokuete. En Kokuete tablet. Også efter part of the High Life update. Og hvad mere der kom? Jo, den her Benzi tablets. Part of the High Life update.
det hedder. Den er også ny. Og så er jeg kommet ny ind i San Andreas, San Andreas Super Autos.com. Ja, I kan godt huske bilerne her. Jeg ved ikke, om I har lagt mærke til det. De er ikke gratis mere. Og så kommer vi ned ind her, der hedder Secostier Usilate eller sådan noget. Også for Part of the High Life. Og så Usilot F620. Også for Part of the High Life. Så kom den der Vapid Dominator. Også for Part of the High Life. Der kom også nogen, der hedder Maibatsu Penumbra. Også for Part of the High Life. Og det samme med Umpa Sentinel XL. Overmatch Sentinel Convertible. Den er også ny. Det var sådan set vist dem, der var det nye. Jo, det var de nye ting, der var kommet. Jo, og så er der også noget nyt. Nu kan man have 2 garager. Og så er der kommet nye hus. Den er ny. Den er til 500.000. Den overvejer jeg faktisk at slå op til. Og den her Eclipse Towers LPT3 North Los Santos ligger den ved. Og den er ny. Også den der hedder Tinsel Towers LPT 42. Den er også ny. Også fra Part of the High Life. Der er kommet 1, 2, 3, 4, 5. Først 5 nye hus. Der er kommet. Der er så kommet nye outfit. Altså nyt tøj. Og det er sådan set det, jeg har på her. Det er det ene af dem. Også Part of the High Life. Så. Og så skal vi se, om der kommer noget nyt igen. La la ni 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 ni. Her. Au. Har stadig en forløs. Sjovt nok. Jeg går i ting over, for at komme ud biler. Det er virkelig ikke køre den lange vej rundt. Så vil jeg hellere gøre sådan her. Hvis det kunne lade sig gøres. Så er det hunden. Nå, det kan sgu ikke lade sig gøres. Min bil er for lav. Nu er den fucking smart. Fuck det. Fuck det. Det kan altid laves. Gør det bare her. Nå, det kunne jeg heller ikke. Han sker lige på de fucking veje. Han burde kunne gøre den.
Kom så. Nå. Jeg skal også lige den her vej, faktisk. Så... Skal jeg lige den her vej. Ding. Kan man komme ind her? Nej. Nå, det er noget helt nyt, det her. Der har jeg aldrig set før. Business update, ja. Det er godt, ja. Sliffen. Blå. Så. Det var vist ikke her. Det må jeg jo til. Nå, der er en, der har inviteret mig. Ja. Det er vi invite to mission af det her ticket og et eller andet. Så lad os se, hvad det er for en mission. Har aldrig prøvet den. Hvad siger han den på? Hus. Nå, det er den. Den har jeg altså før. Der skal man tage en lastbil, så kører den. Ja, okay. Jeg skal være level 18 for at kunne tage den mission der. Det bliver spændende. Lad os se, hvad det egentlig duer til. Garanteret mig, der har den største by. LOL.
Thank you. Nu er vi i gang med en mission, og det er bare en tilfældig mission af to. Hvad fanden har han gang i den lort? Ja, vi kan lige så godt følge efter ham her. Kom med ham. For han kender missionen lidt. Ja, han har taget den på der. Men ved hvordan det han kan finde på? Hvad er det for folk? Sidder bare i pause, så kører han bare galt. Og han tog sit kørekort hen i en slikautomat. Han har vist trukket sit kørekort i en slikautomat. Kører ind i andre. Se der! Så kan han direkte ind i en bil. Hvad fuck har han i gang i den? Der er rødt. Au. Først kan han tage de svære sving. Nej, jeg gider sgu ikke at crazyknald.dk. Go to the close on YouTube. Bla bla bla. Whatever. Jeg er allerede med i en. Så
kører ikke ordentligt. Så ville jeg hellere selv have kørt, hvis det var. Altså, han har vist fået sit kørekort i en automat. Så det må han køre på. Så kører dog ordentligt, menneske. Prøv at tage livet af mig. Stop in the cars, eller hvad fanden man skal sige den. Jeg kan jo til at have min egen bil. Jamen, han kommer også med på videoen. What the fuck? Jeg håber også, I så det. Jeg håber i hvert fald, I lige så det der. Og hvad er det mig, han skyder efter?
Fandt han politiet efter sig? Den lort. La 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 la, så er vi ude at køre i en lastbil. Vi er ude at køre i en lastbil, fyldt med brændstof. La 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 la. La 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 da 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 da. Jeg håber, I nyder turen. Det gør jeg ikke. Nej, jo jeg gør. Jeg elsker at køre lastbiler. De er næsten lige så holdbare som tanks, de er. Det er ikke engang noget. De holder altså til en del. Meget mere end vi prøvede det faktisk her forleden, hvor vi bare smadrer ind i alle biler. Det fik den til at kunne holde en hel time, uden at springe i luften. Tanker toiletdepot. Det lever tanker toiletdepot. Okay. La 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 da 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 da. Ej. Han fik lige XP, fordi jeg kører med ham. Så får man 200 XP. Jeg er spændt på, hvor meget vi får for det her. Så går solen næsten ned. Hvad er klokken? Det er 19. Et eller andet. La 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 la. La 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 da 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 da. Vi kører ud af det blå. Ud af det blå. Vi kører ud af det blå. Vi kører derude. Vi kører derude. Det er da rigtigt. Vi kører derude. Vi kører bare derude. Jeg var heller lige indenom. Det har været nemmere bare.
Det var noget andet. Kan vi lige komme rundt her? Ja, vi kan lige komme rundt. Yeah. Var det ikke en flot parkering, jeg lavede? Mission passed. Okay, 16 oppe. Jeg kan ikke så meget, som jeg havde håbet. Det er bedre end ingenting. Hvorfor fik han så mange penge? Der fik kun 1.875, han fik 3.750. What the fuck? What the fuck? Continue. Wizard. Wizards. Alright. Creeder. Creeder bare. Jeg gider ikke i samme vold som ham. Han er så elendig. Han prøvede på at springe mig i luften. Lol, en deathmatch. Stonehold. Det er Rockstar, der har lavet den, kan jeg se. Maximum 6 players. Det har også været 6 for at kunne tage den bruge, når jeg spiller den. Ever you to homie go, I don't hold up at Uber some time. Delete. Quick, I let you help Twitch at Idios email me a list of tasks and we to hire as let motor load. Software premium stuff, get time at time altså, eller before lidt what will happen and I'll pay you a fraction of what share what the boat will be living soon to power. Ej. Lamar eller Lamar. Jo, det er Lamar. Oh yeah. Let homie get a don't hold at you boy sometime. Så er der Simon. Grab test vinkel, don't you lunchtime. Nå, det med de biler der. Jeg bare dem, jeg kan finde på vejene. Hvis man finder den rigtige bil, så kan man sælge den til Simon. For omkring mere end det, den er værd. Og samtidig så kommer sådan en grøn bil på kortet. Eller en motorcykel. En grøn bil eller en motorcykel. Det kommer på hvad der er. Hvis det er en motorcykel, vi skal have, så er det en grøn motorcykel. Det er sjældent, jeg får den. Ja. Jeg tror lige, at det er en god idé at lægge penge i banken. Nå, hvad skal vi så lave?
Hvad skal vi lave? Hvis I har nogle idéer til den næste video, jeg skal lave, så må I gerne komme med det forslag. Jeg har... Hvis der er... Jeg skal lave et GTA. I må gerne bestemme, hvad for noget jeg skal lave i GTA. Altså udover at dø, altså. Simon? It's your dear friend Simeon. Give me a call sometime if you need some work. La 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 la. Some deathmatch. Stonehole. Take the stonehole and seize you can hold it to time. Hvad bilen? Hvad gør det? Vi tager den. Det er en deathmatch. Jeg ved godt, den kommer jeg til døen på gang i. Failure to join a session to Essence or to going online. Vi tager den. What about? No. Kunne jeg ikke engang tage. Så er vi fyldt. Hvad skal vi? Hvad skal jeg? Jo, vi kan tage en Corvette igen. Tjener også lidt penge på det. Race, capture, last time standing, mission. Casting, less casting. Nå, casting. Corvette. Corvette. Hvad fanden hedder den? Jeg kalder den for Corvette. En Corvette. Mission, eller hvad fanden kalder den? Vi ser den på hard. Men hvis jeg ser den på hard, så får jeg 18.000 for den. Og hvis jeg ser den bare på normal, så får jeg altså kun 15.000. Altså 1.500. Men her får du 1.800. Hvis du ser den på hard. Bam! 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 Motherfucker. Så dø jeg. Bæh. Han dødest. Hvorfor kæmper I her? Det er ikke lidt dumt sted at stå. Så skulle jeg bare headshot på dig. Og sammen på dig. Og dig. Og 1, 2, 3. Der har vi en. 4. Og en. 4. En dir. Og en dir. Og en dir. Au. Hvis I ikke kan ramme ham her bagved, så bare smadrer den her fucking bil her. I støren. Og I får alligevel XP for det. Så har vi en hernede ved headshot. Og så en
Ham der. Det er ikke headshot ham her, så bare ramme ham i foden. Og så bare give ham et skud mere. Så han dør. Ham der kan jeg ramme der. Ham der. Nu gør vi bare det samme med. Så han lige rejser sig op. Garanteret ligger en mere deromme. Og jeg synes, jeg elsker også at smadre ting, ja. Ja. Nå, house er nu online. Jeg ved godt, jeg tog den samme igen. Ham der er ved at blive træt af. De har helst ikke at skyde ham. Jeg ville helst ikke skyde ham. Men der var ikke andet at gøre. Nå ja, jeg glemte ham derovre, det er rigtigt. Nu skal du tage den ikke anden vogn for mig. Det er en torsk. Og hvis I synes, det tager for lang tid, han kommer ned. Så ligger sådan. Jeg skal bare ramme den lige derinde. Mellem dørkningen der. Det er så meget i bare helikopteren. Det duer altså ikke. Jeg skal sgu holde til de skud, der kommer. Hvordan kommer jeg med en vinde? Ja. Og det er ikke altid, jeg lige ser, hvor jeg flyver. Mission passed. Ja, de vidste jeg også i forvejen, det ville ske. Så jeg håber i hvert fald, I liker den her video. Det håber jeg, I gør. Så vi ses derinde på et eller andet tidspunkt igen. Hej.